Altså det er jo en... Størst af alt, det er jo kærligheden. Det er helt sikkert. Men jeg har jo sikret mig, da jeg begyndte at købe de Django, at så gik de hen og solgte dem til nogle andre, uden at have spurgt mig først. Så, men ja, de var som næsten det samme, alle sammen som myndige. Men jeg så dem nu igennem i alligevel. Men der var ikke sådan nogle døde punkter i dem, end når de skød nogen. Men det tjente jeg jo en masse penge på, fordi det var noget, folk godt ville se. Det var fordi, at jeg tog som sagt ned til Rom og så på filmen. Og det gjorde de andre jo øjensynligt ikke. Og i hvert fald så har de lavet overset dem. Og der, jeg tror ikke, de har øjnene op for de andre importører, at der lå et stort marked i både Tyskland og i Italien. Det tror jeg ikke. Så har de da nok købt dem. For de prøvede jo. Der var nogen, der prøvede på at få fat i nogle Django bagefter, men det gik ikke. Og det er det, jeg savner lidt. Jeg savner sådan nogle film i de danske biografer i dag, at der er nogen, der vil producere den slags. Og ja, min påstand er, at det er der ikke nogen, der tør, for de vil blive korsfæstet. Det er simpelthen for perverst. Nej, det tror jeg simpelthen ikke. Hvorfor laver du så ikke sådan en film? Rundt? Det er fordi, at det har aldrig interesseret mig. Nej, okay. Hvorfor ikke, for eksempel? Ja, fordi at det siger ikke mig rigtig noget. Jeg vil godt have... Ja, jeg har da lavet en historisk film, faktisk i Vejleby, men ja. Bortset fra det, så er det jo nogen, der har noget med vores tid at gøre, dem jeg har lavet. Og det andet der, det synes jeg ikke, det er uinteressant for mig. Ja. Jeg kunne heller ikke tænke mig at lave en cowboyfilm. Selvom du kunne tjene gode penge på det, så nej, kunne du være interesseret nej, i det. Nej, det er jeg overhovedet ikke interesseret i. Nej. Jeg vil helst lave noget, som jeg har nogle følelser overfor. Ja. Ellers så giver jeg ikke. Fordi det er jo et af de helt, det er noget, jeg har spekuleret på i mange år. Nu har jeg lejligheden, for ja. nu sidder jeg lige ved siden af dig. Ja. Du har importeret alle de her film, ja. og mange, du har gjort hav tusinder af mennesker glade, fordi de ja. Har vandret ind og ja. Set de her film, ja. Og du har tjent gode penge på de her film. Så får du selv chancen for at producere film. Men så laver du sådan stille og pæne og seriøse og gode vedkommende film om kærlighed og sådan noget. Ja. Som måske ikke engang giver overskud. Ja, det er rigtigt. Du har støttet noget farligt eksperimenterende, som men du kunne have tjent en bunke penge på, måske at have indgået i produktions... Det interesserer mig ikke. Nej. Men hvad er det i dig, der gør, at det er fuldstændig... Ja, det ved jeg ikke. Jeg synes, det er ligegyldigt overflade, sådan noget som det der. Der er ingen mennesker bagved, at selvom det er festligt og morsomt, at man er da klar over, hvorfor de gør det. Men altså, dybden i menneskerne, dem kommer du ikke bagved. Hvis mange mennesker gerne vil se det i biograferne, dem du importerede færdige produktioner, så kunne man også godt forestille sig, at de ville gerne have set nogle danske produktioner, der var mere voldsomme. Men de kom aldrig, det siger. Nej. De kom aldrig. Nej, det... Jeg ved ikke, hvorfor. Kan vi ikke lave vores voldsomme, perverse film herhjemme? Jo, det kunne man da nok. Det kunne man da nok. Men det er for... Det er for ligegyldigt overfladisk, men så kan man så sige, at jeg vil da garantere for, at hvis man laver sådan noget, så vil der komme mange flere mennesker, end der kommer til de der intellektuelle, selvglade, ligegyldige danske produkter, der er nu. For dem er der ingen, der gider se, end lige ham, der har lavet dem, og så hans venner, og så hans far og mor måske. Ja, det var fint. Ja, det var fint. Jeg er lige imod, Poul. Ja, farvel du. Jeg er født i Grimstrup, nede ved Esbjerg. Ja. Og så flyttede min far til Ry. Og der var han brugsuddeler i Ry. Det er mere direkte. Ja, den kan jeg da huske. Den kan du huske, ja. Den kan jeg ikke huske, den der. Det er sådan noget, det er mere tysk. Ja. Tysk. Ja. Sex og musikfilm og sådan lidt. Og det er efter Ilse. Ja, det er nogle andre SS-film, ja, efter. Ja. Ikke siden Ilse, nej. Aha.
Ja, den kan jeg ikke lide. Hvad var det ved den, der generede dig sådan? Jeg synes, det var modbydeligt. Det var et falsk billede af Jesus. Ja. Det kan jeg ikke lide. Der skal man holde graberne væk for sådan noget, efter min mening. Jo, det tror jeg som nok, men altså, den er jo dårlig. Kvindelægen fra SS-lejr 5, altså det er rodet, det der. Det er ikke pænt, nej. Nej, og hun har heller ikke tegnet pæn. Den har en vis ro charme, synes jeg. Ja. Det er en af dine, der lyder på førerens befaling. Ja. Har du givet den? Hvem har givet den titlen? Er det dig, for eksempel? Ja, det er det. Ja, det kan også være en original titel, som har været sådan. Så på en engelsk titel har den noget med SS-lejr 27. Det lyder mere kedeligt end lur på førerens befaling. Ja. Så det er garanteret en, jeg selv har fundet på ud fra det, jeg har set i filmen. Mr. Eddie Constantine, the director of the film, Mr. Lars von Trier. Linda? Hi. Ay, nej. Gør det, Shaul. Ikke mere rejse. Det er Bjørklund og hans familie. Det er ham selv, der står der og maler, og så er der konen og børn. Det har da også været billeder, det kan jeg huske, der var reportager fra aviseren, det her. Netop lige den scene, hvor de går fra helikopteren. Ja. Ilse Hunulden fra SS, den blev en knaldende succes. Selv, jeg tror, jeg skrev på mine annoncer, selv Hitler frygtede hende. Det var sådan noget i den retning i hvert fald.